spørgsmål. Tegnefilmsmorgen. Hver morgen fra klokken 6 på Disney Channel. Min hjerne, dine kræfter. Det er perfekt. Ikke i det outfit. Jeg kan gøre jer til de mest populære superhelte i hele verden. Vi kan virkelig hjælpe folk. Superhelte. Bare lige en sidste detalje. Dit superhelte-navn. Moon Girl og Devil Dinosaur. Okay, se. Se Marvel Moon Girl og Devil Dinosaur på Disney Channel. Let's go. Wow! Yeah! Undskyld, jeg kommer for sent. Bukkers hoved sad fast i gelænderet igen. Jeg vil helst ikke snakke om det. Vent lige lidt. Var du her før mig? Passer du rent faktisk dit job? Nej. Jeg skulle have taget billeder til mit pas, og det skulle gøres på en kedelig baggrund. Så derfor tog jeg herhen. Men har du så tjekket mine e-mails? Hvis jeg gjorde